Vi har Danmarks Natur på programmet. En lille film om, hvad Novana er, og hvad det går ud på. Hvis nogen spørger os, hvordan har du det, vil de fleste svare, fint tak. Men i virkeligheden er det jo et kompliceret spørgsmål, der kræver en masse undersøgelser, før man kan give et korrekt svar. Miljøstyrelsen har til opgave at kunne svare, når nogen spørger, hvordan har Danmarks Natur vandt det. Og vi kan ikke nøjes med et, fint tak. Her skal vi for alvor vide, hvad vi taler om. For hvis vi ikke kender naturens og vandmiljøets tilstand, ved vi ikke, hvordan vi får mest mulig glæde af den, hvad enten det gælder produktion eller friluftsliv. Derfor har vi lavet et omfattende program, der nøje beskriver, hvordan vi holder øje med al den natur og vand, der findes, når vi går uden for en dør. Skove, strande, have, fjorde, åer, søer, marker og alverdens dyrearter mellem himmel og jord. Og så men også himlen og jorden selv. Programmet hedder Det Nationale Overvågningsprogram for Vandmiljø og Natur, forkortet til NOVANA. Som man kan sige i sig selv, er programmet meget omfattende, og for at bevare overblikket har vi delt programmet op i en række underpunkter, blandt andet hav og fjord, søer, vandløb, grundvand, natur og luft. Vi dykker i fjordene, vi vader i årene, og vi sejler på søerne. Vi undersøger bundforhold og måler fosfor og ildindhold i vandet. Vi holder øje med, hvordan selv det mest mikroskopiske kravl, som Daphne og alger, trives. Vi optæller dyrelivet fra sæler til salamandere. Vi måler grundvandskvalitet i byerne og på landet. På heder, overdrev og strandinge holder vi øje med planter som gøgeurt og vibefedt, og dyr som birkemus, hasselmus og den grønbrødede tusse. Planter og dyr, som de færreste nogensinde har hørt om, end siger set. I skovene har vi særlig fokus på, hvordan planter og dyr i jordbunden har det. Vi tager prøver for at undersøge surhedsgraden i jorden. Vi registrerer, hvilke planter, der vokser på jorden. Og vi overvåger, hvordan naturen udvikler sig fra år til år. Vi måler, hvor meget vand, der afdrenes til vandløb og grøfter. Vi holder øje med udledninger fra renseanlæg, industri og dambrug, og vi måler luftens indhold af blandt andet svovldioxid, bly, benzin, kolilte og ozon. Mere end 300 medarbejdere fra Miljøstyrelsen gennemtråler hvert år Danmark, fra gæsser til skan, til lands til vand og i luften, for at indsamle viden om naturens tilstand. Og derefter går eksperter i gang med at analysere materialet. Det hele er styret og systematiseret gennem Novana-programmet. Og det munder ud i en rapport, der danner grundlaget for alle de politiske beslutninger, der skal træffes som naturbeskyttelse, grænseværdier, udledninger og produktionsanlæg. Med andre ord, alle de mange tiltag, der er med til at regulere og beskytte vores natur. Så vi er sikre på, at hvis nogen i fremtiden skulle spørge, hvordan har Danmarks natur det, så kan vi med begejstring svare, jo, nu skal du bare høre. Borgerne, organisationerne og andre med interesse for, hvordan miljø og natur har det, kan læse mere på Danmarks Miljøportal www.miljøportal.dk Læs mere om Miljøstyrelsens arbejde på vores hjemmeside